Yes, god aften. Det der ur ringede 5-10 minutter siden snart. Men jeg kunne godt lige starte lidt mere. Og så er jeg spise, så det sidder og klikker her flere hundrede gange. Så der er altså ikke nogen, altså ikke noget, der hedder pause. Der er ikke noget, der hedder pause, når man er morgenforsikring. Så det er bare video ud i en lang køre. Fra morgen til midnat. Så nu fik jeg spist alt det der slik. Jeg har ikke noget måde at gå og lave video. Det er med, at jeg skal sidde og klikke flere tusind gange, når jeg skal sidde og oplukke det. Så skal man klikke cirka 50 gange, hver gang man uploader en video. Så skal man klikke cirka 50 gange, og så lave 20 videoer, så man sidde og klikke. Man skal ikke bare sidde og klikke, man skal sidde og vælge alle mulige ting på sin mus. Man skal sidde og scrolle og klikke og sådan noget. Nu kan jeg ikke se noget, fordi mine briller er helt dukket. Jeg tror, jeg skal åbne en Tamaya mere. Så af en eller anden grund, hjemme er så ikke lukket. Så synes jeg, at de sagde, jeg tror, det var sådan en form for aprilsnap. De har gjort det. Så er hjemme lukket 1. april. Nu skulle de så åbenbart ikke lukke alligevel. Så. Det er også nok tamari. Vi kan også, vi kan godt have lidt tamari ovenpå. De her ris. Så vi kan godt putte noget mere på. Og skulle sådan putte noget karri i, det glemte jeg. Karri-ris. Godt putte timian på, bare noget der smager et eller andet. Vi kan sagtens åbne mere. Køb den for at bare skal bruges. Det er jo det, der gør, det smager godt. Hvis det her tamari ikke kom på, så bliver det ikke så sjovt at spise det her. Det er det der tamari, der gør, det smager sådan lækker. Det er sådan noget sojasauce. Salt, jeg ved ikke, hvor man kan købe det hen. Kan man nok søge på Google. Det kan godt være noget af det der nemlig.com, men nu lige at måske har nogen, de har det. I hvert fald sådan nogle af helsekost har det. Lad os komme ind. Men jeg plejer lige at tørre pladen af her. Jeg tror, jeg er nødt til at gå to gange, fordi jeg er ved at være lidt træt, så jeg banker ind og taber tallerken og sådan. Jeg plejer lige at tørre den her her, mens den er varm. Nej, jeg har jo min YouTube-penge cirka 2.000 om året nu. Der er så mange, der ikke kommer så videre med det YouTube-kanal, at de når at få YouTube-penge også. Jeg er en af dem, som får penge hver måned af YouTube, ja. Så der er mange, der laver video til YouTube, som ikke når op. Jo, de bliver kvalificeret. Der skal 1.000 subscriber og sådan noget. Så skal man have en vis antal mængde timers visninger. Altså deres kanal kan godt blive godkendt til reklamer, så man før de får reklamer på, så skal der et vis antal timers. Der skal mange hundrede timers visninger på om måneden og året og sådan. Så selvom der er ikke så mange, der ser mine videoer, men jeg har mange timer, der glor på mine videoer på Morfotv.
Men jo ikke i forhold til andre store YouTube-kanaler. Nej, du skal huske, at mennesker over hele verden, når du bruger YouTube. Så der er altså ikke nogen, der forstår dansk ude fra Danmark her. Så vil jeg spise det her, så vil jeg gå i seng og hygge mig, klokken er snart 6. Så er det fredag i morgen, så er der sådan en stor bøn nede i den der Al-Aqsa måske nede i Jerusalem. Der er en masse urolighed nu. Der er nok en masse dårlige mål. Så jeg kan også lave noget på engelsk.